Det er jo sådan en lille baby Source 4. Hvad er det nye? Det er, rigtigt hedder den, en Source 4 Mini. Og det nye ved den er, at der er kommet en LED-pære ind i den på 14 watt. Og hvor meget er det i forhold til den originale Source 4 Mini? Den originale Source 4 Mini var på 50 watt med en MR16-pære på 36 grader. Og det vil sige, at man her får 3-4 gange så meget lys per watt? Ja, det er faktisk korrekt. Det giver det samme lysudbytte, man får ud af dem. Og hvor er det, man bruger disse Mini Source 4 lamper? Der er to anvendelsesmuligheder for lige præcis Source 4 Mini LED. De har et CRI på 80 og et på 90. Det høje vil man naturligvis gerne have lov til at bruge på gallerier til belysning af billeder eller kunstgenstande. Og så vidt jeg husker, så er det ikke mere end et års tid siden den første blev lanceret. Ja, det er korrekt. Det er korrekt. Det er et forholdsvis nyt produkt, så vi har gået og ventet med spænding på at få et LED-produkt fra dem også. Hvordan er den originale halogenversion blevet modtaget i Danmark? Ja, de er solgt rigtig godt. Mest som en lille gadget til at starte med. Men vi ser en stor fremtid for dem her på museer og gallerier. Og hvad koster sådan en lampe? Ja, den ligger på 2.500 kroner, så den er ikke engang særlig dyr, synes vi. Er der også noget nyt inden for de almindelige Source 4, altså dem til teaterbrug? Ja, vi har fået en ny serie 2 fra ETC, som er en væsentlig forbedring på lysudbytte og lyskvalitet. Og er det også LED? Ja, det er LED også, ja. Det er det. Og hvordan er det forbedret? Det er forbedret ved, at man har byttet om på nogle dioder, man har fået en lime diode i den, så man får et bedre hvidniveau og et væsentligt højere lysudbytte. Hvor meget højere er det? Ja, men det må du ikke spørge mig om. Jeg mener, at det er et sted omkring 30%, man får mere lys ud af den. Ja. Og hvor meget bruger den så i watt i alt? De bruger 130 watt.